Sig mig, Peter, kan du ikke få nok? Ja, det var dig selv, der sagde, at der var dobbelt op på båden. Det skal man da benytte sig af. Ej, jeg mente ikke ligefrem happy hour. Jeg mente, vi kunne få en dobbelt UV-dosis, når vi var herude. Altså, dels alt det, der kommer op fra, men så bliver det jo også reflekteret ned fra vandet og op i hovedet på os igen. Så det kan ende med mindre happy hour, hvis man får en skoldning og øger sin risiko for at få kræft. Jamen, nu du siger, så er jeg jo faktisk godt klar. Jeg kender det også godt, når man er ude at fiske. Man får den der refleksion, når man er meget ude ved vand. Det er jo faktisk det, vi inden for meteorologien kalder for albedoen. Altså, hvor meget en overflade, den reflekterer. Lige præcis, ja. Skitur kender man det også. Mm. Man kan blive helt rød under ørerne, hvor man faktisk også nogle gange glemmer at putte solcreme. Men... Jo, og sandstranden der i baggrunden, ikke? Den reflekterer jo også. Og faktisk en dag, vi har i dag, hvor der er sådan lige lidt bølger på vandet, der kan det faktisk næsten reflektere 100% af solstrålerne, så vi både får det derfra og derfra. Men altså, i stedet for at snakke så meget om alt det her, skal vi så ikke gå ned under vandet, hvor vi ikke har alle de her problemer? Den er jeg altså med på. Du, Peter, faktisk så er det jo ikke helt rigtigt det der med, at vi ikke skal beskytte os, når nu vi skal ned og ligge og snorkle. Hvad tænker du på? Jamen, altså, vi ligger jo lige der i vandoverfladen, ikke? Og dels så kommer der jo al stråling op fra, og det bliver også reflekteret, som du lige sagde, fra omgivelserne. Og det trænger jo et stykke ned i vandet, så man er faktisk enormt hårdt eksponeret. Så er der jo også lige det, at vi ligger og bliver afkølet nede i vandet, ikke? Så man mærker ikke, hvor hård strålingen egentlig er. Så vi er jo godt beskyttet af de her dragter, men man skal altså lige tænke over det. Også i Danmark kan man godt lige svømme i en t-shirt eller sådan noget, hvis man skal ligge ud i lang tid. Nå, men nu har vi altså fint tøj på, vi har fået solcreme på, og jeg har fundet Nemo. Skal vi så ikke bare komme afsted?